Jeg hedder Jonas og kommer fra Simler Agro i Odense. Vi servicerer John Deere i hele Danmark. Og rundt i landet har vi 54 biler, som alle er fuldt veludstyret, som et komplet værksted. Vores motto det er, at vi skal kunne lave det hele ud hos kunden. Og det sætter utrolig store krav til vores servicebiler, og til vi har strøm og kompressor med rundt. LPS'en fra Danske Lithium Power er et komplet 230 og 12 volt strømsystem med et kraftigt lithiumbatteri indbygget, som har en hel kilowatt-time til rådighed. Jeg havde et system, som var monteret med to store forbrugsbatterier på 50 kilo stykket, plus en stor inverter, der sat og fyldt meget, der vejede 50 kilo også. Så i det hele taget, så har jeg sparet utrolig meget vægt og meget plads, og jeg har fået en kraftig inverter, der kan trække mit svejsværk, da det den gamle ikke kunne. I John Deere servicebiler har vi erstattet et 150 kg tungt batterisystem med en LPS 2500, inklusiv en LPS Super Charger, som gør, at strømsystemet lades lynhurtigt op for bilen under kørsel. Det nye LPS-system har en samlet vægt på 30 kg og giver en vægtbesparelse på mere end 120 kg. Med en LPS Super Charger monteret på LPS'en, så fordobler vi indladningen fra bilen til hele 1000 watt. Med så kraftig opladning kommer man altid frem med et fuldt operationsklart strømsystem, selv efter meget korte ture. Jeg kan mærke en væsentlig forskel med min nye LPS, at den er opladet, inden jeg faktisk er hjemme, så er den altid i hvert fald på minimum 80%, og inden jeg er ude ved kunden næste morgen, så er vi oppe på 100% igen. Så det er skønt at komme ud til en kunde med fuld strøm på. Er startbatteriet flat, så er der starthjælpsfunktion i en LPS, som kan oplade startbatteriet, og bilen er igen hurtigt på farten. Et traditionelt batterisystems ydeevne daler ret hurtigt og er ofte helt dødt efter kun et år. En LPS med indbygget lithium giver driftssikkerhed og lang levetid. Vi har mange tusind strømsystemer kørende i hele Europa, som bruges hver eneste dag, selv efter 5-6 år, og giver CO2-venlig mobilstrøm til alle typer operationer.